Jeg ved ikke, hvordan du har det med at male. Jeg er selv farvehandler, og jeg har det egentlig sådan, at malerarbejde det er bare noget, der skal overstås. Jeg kan godt lide resultatet, men selve processen er ikke voldsomt ophidsende. Så når man skal male, så er det nok værd at overveje, om man ikke skal kigge lidt på produktkvaliteten, inden man begynder. Det kan gøre hele processen væsentligt nemmere. Hvis vi maler lidt med den her, prøver på at få dækket den her sort tapet, som vi tapecerede op for nogle år siden, så får vi jo ikke ligefrem et imponerende resultat ud af det. Og der kan vi roligt regne med at skulle male både 3 og 4 gange, inden vi er færdige. Tager vi vores kvalitetsmaling fra Göko og laver det samme nummer ved siden af, ja, så kan enhver jo se, at det er lige før det går med en gang. Det er ganske flot dækket. Så når du skal male, så tænk over, at der er forskel på maling. Lad være med at bare kigge på prisen. Tænk på, hvordan dit resultat bliver, og hvor meget indsats du egentlig gider at lægge i selve processen. Vil du male 3-4 gange, fordi du synes, det er rigtig hyggeligt, jamen så gør det. Men vil du gerne bare have et ordentligt resultat og være hurtigt færdig, så kig lidt på prisen. Betal lidt mere for malingen og få en ordentlig kvalitet. Hele næste måned, der har vi 30% rabat på vores 3 bedste kvaliteter fra Göko, så du kan i fred og ro afprøve produkterne til en rigtig god pris. Udover det, så har vi indført garanti på vores maling. Det betyder, at vi garanterer, at vores maling dækker ved maks 2 påføringer. Gør den ikke det, så giver vi simpelthen en spand ekstra maling. Så gå hjem og mal. Får du ikke det ønskede resultat, så kommer du ind i butikken, og så løser vi det problem. Men det er vi faktisk sikre på, at vi ikke kommer til, fordi vi ved, at vores produkt det kan holde, og det virker. Så kig ned til Sindal Farver og få et godt tilbud på maling i den næste måned.